Godmorgen alle sammen, dag i dag den 29. marts. Klokken er 7:07, og jeg er vågnet her for 10 minutter siden. Jeg har i dag fri, og det har jeg også i morgen, for jeg har AT-skrivedag for folk, der går på gymnasiet. De vil nok have det. Der er mange, der ikke ser noget i AT i hvert fald, det gør jeg heller ikke. Men jeg har i hvert fald fri de næste 2 dage, og skal skrive en... Man kan se en lille opgave omkring menneskets forhold til naturen. Og jeg har så valgt at skrive noget om nedfældning af regnskoven. Så det skal jeg skrive de næste 2 dage. Men så er det jo dejligt, at man er fri. Først skal vi lige have vejret os. Vi går ramt der en ny low end på 73,6. Så lad os se, hvor jeg er i dag. Igen. Helt perfekt. Det regner med at gøre i dag. I forhold til træning. Og i forhold til AT-skriveri. Det er, jeg er top på træning nu. Nok med ingenting i maven, men så går jeg op og køber en ekstra. Så jeg kan få nogle faktiske kalorier og ikke bare noget koffein. Til træningen. Og så træner jeg noget ben. Så tager jeg hjem, og så har jeg, man kan sige, hele dagen til at skrive. Og fokusere mere på det, end jeg skal. Det er meget svært at komme i gang for mig lige nu. Så hvis jeg skulle skrive meget lidt nu. Til træning, og så begynder at skrive, og så var klokken måske 5-6 stykker, i stedet for at jeg kan være færdig her klokken 1. Så det synes jeg er en bedre idé. Det er det, vi gør. Så er der der. Vi har fået tøjet på. Jeg har min Nike tights, så det er nogle røde sokker. Og så min Alphalete hoodie. Så har jeg en Under Armour t-shirt indunder. Sådan en dejlig luft i. Så det bliver afsluttet for i dag. Det regner med at gøre nu. Da jeg går på Fakta, køber en ekstra, som sagt lige før. Så er det bare afsted til træning. Nu husker jeg lige noget fra min computer. Den står der, fordi der er en video, der står rendet hele natten. Jeg skal lige uploade den. Det gør vi lige hurtigere. Post. Altså. Mange tak. Og kæft, det sker meget lige nu. Det skal lige siges, at mest er det ikke til mig. Det her det er til en af mine brors venner, jeg lige skulle købe noget for. Så proteinpulveren, shakeren, og den her ske, som ikke er den rigtige, kan jeg se. Altså ham, så yes. Jeg har købt det her. Glucosaminsulfat, som forhåbentlig skulle hjælpe mod min led. Det er i hvert fald det, de siger, det skal. Vi håber. Og så har jeg købt protein, hvad fanden skal jeg vælge det der meget? Protein cookies med hvid chokolade, fordi de er fucking gode. Og så er der rigtig, rigtig gode macros på dem så. 12 styks i en cookie, er der 10 gram fedt, så er der 20 gram kulhydrat, 7,4 fra det fra sukker, og så er der 38 gram protein. Det er sgu meget godt.
Så er vi færdige med træningen. Så kan vi se, hvad træningen lidt smule anderledes. Fokusere mere på noget olympisk løft. Både træk og stød, som noget på dansk. Men clean med front squat, ikke stødet. Og så lavede jeg et, en anden form for, ikke noget hit, men tre forskellige. En full snatch, halv snatch, så halv snatch til behind the neck. Ikke press, fordi jeg hopper ned under den, men jeg er ikke så ekspert på at måde det nu. Men jeg synes, det er pisse sjovt, og det var også det, for, at det var det, jeg fokuserede på i dag. Fordi træning skal være sjovt. Man skal ikke bare lave det, som alle gør. Man skal træne for at have det sjovt. Jeg ramte også en ny pair i clean. Som sagt, ikke med stødet, men 10 kilo. Fik 70 kilo i det. Sidst jeg prøvede det, var det første gang, der fik jeg 60. Hvilket jeg synes er okay for, at det var første gang i hvert fald sådan prøve at få en eller anden form for 100 max. Jeg kunne simpelthen ikke få 72 eller halvt op. Det var, ja, det ved jeg ikke. Det var alt for hårdt. Men det er noget regnet med at gøre meget oftere nu. Specielt på benedag. Nu skal de så ømme mine ben af i morgen. Så kan det godt være, at jeg sætter en lille smule hypertrofi ind efter det. Eller før det. Det finder jeg af. Men olympisk løftning er noget, I helt klart kommer til at se meget mere af. Det render mig godt nu, som man kan sige, mit første rigtige måltid, det er at tage en protein cookie samt tage glucosaminsulfat, da der står, at det er bedst at tage det med noget mad. Så jeg drikker resten af min iste derinde. Zero calories, by the way. Så jeg drikker resten af den her motherfucker her. 0 kalorier, som I kan se lige der. Undskyld, 2 kalorier. 0,2, hvad hedder det, kulhydrat per 100 ml. Der er 1,5 liter i den her, så det er sådan. Det er altså ikke mange kalorier, du får, for noget, der smager så godt. Jeg har ikke fået spist så utrolig meget. Jeg har drukket en ekstra, spist en protein cookie, og så spiser tre smagsprøve størrelses protein chokolade, bare vi har oppe i fitten op lige nu, som også har skrevet ind, men det er ikke særlig meget, jeg har spist i dag. Så nu kører jeg lige en lille smule skyr med noget granola på. Og så ser vi lige, hvordan jeg har det efter det. Det kan godt være, at du spiser med Lukas nogle venner i aften. Det kan du så ikke gøre, men det finder du ud af lidt senere. Så sidder lige og ser Max Tunings 10K Challenge, som er faktisk noget, jeg vil have, som faktisk er noget, jeg vil lave sammen med Lukas, og måske en til, når jeg er færdig med min coach. Fuck mig. Så det er noget, jeg kan se frem til. Jeg gider ikke gøre det her midt cut, fordi det vil ikke give nogen mening. Hvis jeg har været hele ugen, eller alle de uger, har været i ekstra til underskud, og så ødelægger det med at lægge mig et 7000 kalorier overskud eller sådan noget. Det er blevet lidt. Så vi gør det på en eller anden form for afslutning. Dagen efter, måske et par dage efter. Den sidste dag på korten. Og så ser vi, hvordan det går. Der er mange, der siger, det er utroligt nemt. Bare kunne spise 10.000 kalorier. Men det tror jeg faktisk ikke, det er. Der er så nogen, der kan spise 20.000. Rob Lipset for eksempel, han er bare et monster. Men 10.000 kalorier er, hvad jeg går efter, tror jeg. Ellers gør vi, hvis det kun er meget logisk at gøre det, så regner vi med, at vi siger 25.000 kalorier. Fordelt mellem os, så kan Lukas måske spise 14, og jeg spiser 11, eller I don't know. Så en fordeling på 25.000 kalorier mellem to personer på 24 timer. Så ja, det bliver en afslutning, vi kan se frem til. Og så skal jeg også ud og spise i aften, fordi jeg ikke finder at holde mig til min macros. Så. Jeg er en idiot, jeg ved det godt. Sidde og chillet en lille smule nu. Så skal vi til afsted. Lukas kommer og henter mig omkring 10-15 minutter. Vi er lige blevet nogle flere mennesker. Ja, så vi skal afsted lige om lidt. Vi bliver mig, Lukas, Jakob og Mohammed, så bliver fire. Det bliver super fedt. Vi skal have noget adliv som sushi på den restaurant, Magni arbejder på. Great Sushi, den ligger i Ballerup. Hvis der er nogen, der har lyst til at tage hen til den. Lille smule sponsorering der. Ikke, vi bliver ikke sponsoreret af dem, men lille smule reklame hedder det nok mere. Så vi skal lige have noget andet tøj på, en long line t-shirt og et par bottom bukser. Så back in a sec. Og vi skiftede en lille smule. Jeg ved ikke, om I ved, hvad jeg skal gøre, når jeg kommer hjem.
Jeg ved simpelthen ikke, hvordan det kommer til at se sådan noget, men det gør det nogle gange, ja. Hvis jeg gætter rigtigt, så er det ham, der holder i den hvide bil lige der. Oi, oi. Er du kaffe med? Er du kaffe med? Er du kaffe med? Prøv at se, hvad jeg skrev, hvis der er... Hey, MBS'en, der er... Lukas, jeg åbner lige ham bag. Hvad? Smas nu tasken. Pas lige på de ting, der ligger der. Det er Mors. Sick angle, dude. Stil sig der, mand. Stil sig der. Ja, det var zero. Det er til mig. Mange tak. Nu spiller på holdet til at spise, ikke? Så vandt han til os ud på sushi. Nu kan jeg så lige overhænge. Det er okay, baby. Du kan bare tage det her, jo. Helt fucking. Jeg ved ikke engang, hvad det var. Lukas op på en 40 stykker nu. Mange stykker, Jacob. Jeg har højst stemme, tror jeg. Og jeg... Mohammed? 18. Ja, okay. Du kan... Lukas, du var på 40. Jeg ligger på en 35. 36, tror jeg. Plus nogle oksekødsbid og nogle kyllingespid. Jeg har altså også spist 12 oksekødsbid. Ja, det er rent. De er også gode. 18 stykker sushi. 19 stykker. Eller 12 stykker. Nej, 9 stykker reje. Det er også godt. Så er det sidste stykke på bordet. Lukas, du skal lige spise op. Alt skal væk. Så du aldrig nogensinde ikke har spist op. Nej, det kunne da også crossfit. Nå. Skal der skåles? Nej, du er faktisk pænt sej, faktisk. Ej, var du sej. Skal lære lidt mere, ikke? Du skal også lære mere. Jeg skal ikke have mere. Jeg skal heller ikke have mere. Skal du ikke lære mere? Jeg har blandt andet fint med chili mayo, så det bliver rigtig godt. Nej. Nej, så fuck it, du svøjt. Skål. Salty. Tak, Lukas. Yes, please. Så fatter jeg på sangen. Jeg er næsten hjemme nu. Okay, for jeg er med. Jeg spiste, som I hørte, 35 stykker. Og så nogle steaks ved siden af, så jeg er godt med. Så ikke nogen refeed dag i denne weekend. Og nok heller ikke næste weekend. Nu har jeg haft to, man kan sige, refeed dage sådan for at se tæt på hinanden. Men når jeg har muligheden for at gøre det nu, så vil jeg hellere gøre det nu, end at gøre det bare en random torsdag eller et eller andet. Jeg havde muligheden for det, og så jeg tager mig så meget så hurtigt. Og det kommer ikke til at skade mig. Det er heller ikke, jeg holder ikke noget til konkurrence, det man skal også kunne leve, så ja.